3, 2, 1. Kom, lad os få en is. Det koster 20 kroner at få en is. Vi har kun 19. Nå, I må ikke få en is, fordi I ikke har 20 kroner. Ses. I kan gå hen til banken og få nogle penge. Vi vil godt have en krone. Jeg skulle lige snakke med min chef om det. Der er en røver. Så er jeg øvelig penge. Superman, du redder os. Ja, det ved jeg godt. Nå jo. Der er den døde røver. Nå, rip dem. Nå, Nej, jeg vil have alle dine is. det må du ikke, du skal betale. Jeg vil have